Der var rigtig mange af jer, der gerne vil se et maveprogram, så her kommer det. Hej og velkommen til den her video. I min sidste video, der spurgte jeg jer, hvad I godt kunne tænke jer at se, at jeg lavede herinde på kanalen i forhold til træning. Og der var rigtig mange af jer, der skrev maveprogrammer. Så i dag, der har jeg bækset et lille maveprogram frem, som I kan lave, som er super effektivt. Og det er sådan lidt en forøvelse til et maveprogram, som jeg laver nu. Så hvis I træner det her maveprogram, jeg giver jer i dag, så kan I ende med at få et maveprogram, der er ligesom det her. Ja, så det er et super cool maveprogram, og det giver en sindssygt skarp mave, som hvem vil ikke have nogle flotte mavemuskler. De øvelser, jeg kommer til at vise jer i dag, kommer til at kunne give jer styrken til at lave det maveprogram, I lige har set. Og lad os bare komme i gang med den første øvelse. Den første øvelse er leg raises. Det er simpelthen, hvor du ligger ned på ryggen, kommer dine hænder ind under lænden for at give støtte, løfter hovedet, og så løfter du egentlig bare dine ben op og ned. Det er vigtigt, at du har kontrol, når du laver den her øvelse, for at maksimere brugen af dine mavemuskler og dermed effekten på dine mavemuskler. Den her øvelse skal I køre 1x10 repetitioner, og så øger I op til 1x20 repetitioner. Det er en super effektiv maveøvelse, som rammer bunden af mavemusklerne, som I kan se her. Og det er en forøvelse til den her, som også er super effektiv på din mave. Den næste øvelse, som I skal køre i det her maveprogram, det er side to side, har jeg valgt at kalde den. Der er ikke særlig mange, der kører den, selvom det er en sindssygt effektiv maveøvelse. Der ligger du simpelthen ned på samme måde, har armene ud til siden, og så løfter du knæene og kører forskiftevis fra venstre til højre. Der skal du også køre den her øvelse 1-10 gange, og når du får overskuddet den her øvelse, så øger du til 1x20 repetitioner. Den her øvelse rammer siden af mavemusklen, som også giver den her virkelig, virkelig flotte mave, når man har fået trænet det op. Den næste øvelse synes jeg personligt er super, super sej, fordi at den ender med, at man kan lave mavemuskler på sandsæk. Det er bare sådan en sej ting at kunne, og det er virkelig effektivt for maven også. Plus det træner faktisk lidt din inderlår også. Den hedder Elevated Knee Ab Crunches. Ja, det er sgu nogle sindssyge navne, men så ved man, hvad man snakker om. Den her øvelse er lidt på samme måde som før. Man løfter knæene, og så laver man egentlig en normal mavebøjning op til knæene, som svarer lidt til, at du laver den op til sandsækken. Og det gælder for alle de her øvelser. Jo mere kontrolleret du kan køre den her øvelse, jo bedre rammer den dine mavemuskler. Den her øvelse skal også køres 1-10 gange, og når den bliver lettere, så øger I til 1x20 repetitioner. Den anden sidste øvelse, I skal køre for det her maveprogram, det er en L-set prep øvelse. Det er simpelthen en øvelse, hvor at man træner op til at kunne køre det L-set, som det hedder, hvor man ligner et L i luften. Den her øvelse skal man gå efter at sidde så lodret som muligt, og så skal man strække benene frem og tilbage, helst uden at de rører gulvet selvfølgelig. Og den her skal også køres 1-10 gange. En lidt mere avanceret udgave af den her, som også skal køres, det er, hvor man sidder på gulvet, og så løfter man sig op fra jorden med benene strukket ud. Det er også en super effektiv maveøvelse, som rammer hele maven faktisk, fordi du skal spænde op i hele din core for at fuldføre den her øvelse. Til sidst har vi en øvelse, som faktisk ikke er til maven, men til den nederste del af ryggen, som er en hyperextension. Grunden til, at jeg gerne vil have, at I laver den her øvelse, er fordi, hvis man træner en masse mave, og ikke rigtig ryggen, så kommer det til at påvirke din ryg på en dårlig måde. Så det er vigtigt, at man kører antagonisten, som er den modsatte til det, man kører. Så hvis du kører mave, så er antagonisten ryggen. Og hvis du kører ryg, så er antagonisten mave. Den her øvelse er også super simpel. Det er ligesom en rygbøjning. Du skal bare strække armene frem,
og det er også vigtigt, at den bliver gjort kontrolleret. Der er faktisk rigtig mange, der kaster ryggen op, og det går ud over ledene sådan her. De kører ind i ryggen sådan her, og hvis du skubber din ryg op sådan, så ender de med at gå mod hinanden, eller presse ledet imellem for meget sammen, som ender med at have en dårlig påvirkning på din ryg. Så kører den kontrolleret, og det samme 1 gange 10, og så kan man øge til 1 sæt af 20 gentagelser. Ja, så det er faktisk de øvelser, som I kan køre. Alle de her øvelser bygger op til det maveprogram, I så i starten af videoen, og er super, super effektive, som kan trænes derhjemme, hvilket mange af jer også har spurgt om. Jeg skriver lige programmet op her på skærmen, så den første øvelse, det er leg raises 1 gange 10, hvor man kan øge til 1 gange 20. Så er det side to side 1 gange 10, øge til 20. Elevated knee ab crunches 1 gange 10. L-set prep 1 gange 10, som kan øges til 1 gange 20. Og til sidst en hyperextension 1 gange 10, som også kan øges til 1 gange 20. Ja, jeg håber I synes det var fedt. Det er super anderledes for mig at lave sådan noget her, men jeg synes det er meget fedt faktisk, og jeg håber også I synes det er fedt. I kan bare screenshot det, og hvis der I går i gang med at lave de her øvelser, må I meget gerne tagge mig på Instagram eller stille mig spørgsmål både på YouTube og Instagram, så besvarer jeg spørgsmål, så I kan få det meste ud af jeres øvelser. Ja, og husk, I kan altid lige skrive en kommentar med, hvad I kunne tænke jer at se. Jeg har en masse programmer til jer, som I kan både lave derhjemme og i fitness, som jeg glæder mig til at vise jer. Men indtil da, så må I nyde det her maveprogram, og så ses vi bare i min næste video. Tak fordi I så med. Hej. We'll be right back.